Så er vi i gang. Hej alle sammen. Der Det er den var første video her på kanalen. Hvis altså den overhovedet kommer op. Ja, det er godt. Jeg hedder Emily. Og jeg hedder Gustav. Lad mig sætte tid på. Så starter vi her. Ja. Jeg skal også Og der måske kommer der mere end en video op. per dag. Ja, Måske. og især i dag. Hvad? Hallo? Nu kommer han ikke bare. Ja. Det må gøre næst på ham, der er lige skød. Han blev ramt lige der, hvor drengen ikke ville blive ramt henne. Au for helvede, Gustav. Hvad, jeg stod med hans mand og skød ham der. For helvede. Det må have gjort lidt ondt. Nå, hvilket holder du på? Jeg er blå. Godt. Ja. Nej, du er ej. Jo, jeg er. Ja. Men... Nej, du er ej. Så er vi ikke inde i den samme bane. Sådan der. Der står Kubik bag dig. Hej. Jo, jeg har glemt, det ikke var din gamle bror. Ja. Hvad var han siger, den gamle? Jeg kan også lide. Ja, Jeg kan hun også. har haft en anden. Jeg kan også skifte. Så der var der på et tidspunkt, der kunne du ikke logge ind. Ja. Der kan jeg ikke logge ind. Er du det nu? Nej, jeg kan ikke logge ind med nogen af dem. Okay. Nu skifter jeg til min Machina. Min mega seje. Pas på! Nej. Der er en spejl i bag, der var lidt så du ved det. Eller også er han død. Ja. Han er... Nej, han er ikke død. Ej, okay. Det var sgu også noget, det meget brug sniper der. Ja. Headshot. Boom, bitch. Get up. Hvordan? For hulen. Der er det er godt. Jeg blev backstabbet. Nå. Hvis I kan høre noget rockmusik i baggrunden, så er det bare min storsøster. What? Ja. Nej. Hvor du så jeg det der, Gustav. Så var der pappa. Ja, det gør han her. Du. Vent på mig. Hvad kører han det der? Nej. What? Forget det. Jeg kunne bare se din døde krop, bare lige foran mig. Ja. Og jeg vidste bare ikke, hvem der havde dræbt dig. Så står den lige foran mig lige pludselig. Altså, på grund af, at vi ikke snakker så meget, det er fordi, at vi koncentrerer os. Det er vi meget enige om. Hvad? Nej! Jeg hader ham her. Jeg bruger lige min sniskeriffel her.
come on. Nu. For helvede. Nej. Okay, jeg tror ikke rigtigt, jeg skal spille ham her. Ah. Jeg så lige en blive dræbt. Nå, det er dig, der Pyro. Vores hold. Hvad? Hallo? Åh. Det der så jeg. Jeg har mange bedste venner inde på den her. Nej, autoblænder holdene. Nu kommer vi nok ikke på samme hold. Ja, Jo, vi kommer på samme hold. ja. Sådan, så er vi i gang. Så vi sgu bare den her. Dun, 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 dun. Giv mig altså hernede. Crash, crash.